Goddag. Det er ikke det første, jeg har filmet i dag. Det troede jeg lige, det var. Men det er rimelig sent. Og vi skal også skrabe tre felter. Så vi starter bare lige med 12'eren. Et juletræ. Og så starter vi. Eller så 13'eren. En mistelting. Og jeg mistelte en mere. Wow. Altså, vi har fået juletræ og to mistelten. Så. Og okay, jeg er lige på vej ned for at tage bussen. Fordi at, jeg skal til mor og morfar. Igen i dag. Vi er mor i Polen. Bussen kommer om 2 minutter. Men jeg skal bare lige ned til den lille lyskryds der. Og lige nu også slet ikke en idiot, fordi jeg går med min skoletaske og alt muligt. Men ja, jeg skal i hvert fald lige skynde mig lidt. Næste stop. Elverhøjvej. Så sidder jeg igen. Jeg skal se noget YouTube. Og ja, det jeg har lavet i dag, det er, at jeg har været i skole. Så har jeg været sammen med en af mine venner. Og så har jeg kørt i bus. Og redigeret video. Som jeg engang, det har jeg ikke filmet noget af. Men den video kan jeg allerede finde i dag. Fra det var i dag, en GTA video. Og så, ja. Det var faktisk, jeg har ikke rigtig lavet noget specielt. Så ja, vi ses bare i morgen. Hej hej.